Hej og velkommen til. Hej og velkommen til Røgvindrapporten. I dag der skal Magnus og jeg lave en You Laugh You Lose challenge, som går ud på, at vi skal læse nogle vittigheder op for hinanden, og så den der griner flest gange har tabt. Ja. Ja. Hvem skal starte? Vi slår sten, saks, papir om, hvem der starter. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Starter jeg så. Hvad sagde kannibalen, da han så... Det ved jeg ikke. Hvad sagde han, da han så? Hvad sagde kannibalen, da han så... Okay. Okay. Vi prøver resten af joken også. Hvad sagde kannibalen, da han så 10 tumlinge i soveposer? Det ved jeg ikke, Martin. Mmm. Forårsruller. Nej. Nej. Alt andet end punchline, vil jo. Martin, hvad kalder man en dansk bidronning? Det ved jeg ikke. Honning Margrethe. Nej. Det er overhovedet ikke sjovt, Magnus. Hvorfor hyler prærieulve om natten? Det ved jeg ikke. De kan kun se kaktusser om dagen. Hey Martin. Hey, Magnus. Hvad gør man, hvis en fisk er for langsom? Det ved jeg ikke. Man tuner den. Nej. Du er ikke nemmere imponeret? Nej. Nej. Der er en mand, der har købt en kano og vil nu gerne bytte den hos sælgeren. Så manden siger, jeg insisterer på at bytte den her båd. Den lækker jo. Sælgeren siger, det står jo i annoncen. Lækker båd til salg. Hvad kalder man det, når man er faldet i søvn, men også har fået diarré? Det ved jeg ikke. Drømmekage. Ej, det er godt nok skidt. Du skal til at grine noget. Ja. Ikke sådan en dårlig joke. Hvorfor bruger svensker ikke træsko? Det ved jeg ikke, Martin. De har kun to ben. To lille. Lidt tid om at opfange den. Det var meget god. Ja, tak. Hvad sagde landmanden, der har mistet sin traktor? Jo. Hvor er min traktor? Mm. Du var lige ved at knække der. Hvad hedder Draculas vegetarveninde? Det ved jeg ikke. Rucola. Det var overhovedet ikke sjovt. Jo. Nej. Hvad kalder man en fuld frø? Det ved jeg ikke. En spritus. Var det ikke? Jo. Hvad er det for en lyd, du lavede? Der kom en lille lyd. Jamen, det var det, Martin. Hvem kom ud som triumf? Er det rigtigt? Yes. Med hvor meget? Det kan jeg selvfølgelig se nede i hjørnet. Det står lige der. Kælder det? Flutsløjten har lidt. Flutsløjten? Tak fordi I så med i den her video. Det kan være, at I kan bruge noget af det til noget god lejrbålsunderholdning. Ja, eller noget rigtig dårlig lejrbålsunderholdning. Ja. Ja. Hvis I har nogle fede jokes, så smid en kommentar. Og så... Husk at like og subscribe og tryk på klokken, så I får en notifikation, når vi lægger en ny video op. Vi kan også bare købe videre. Vi simpelthen kan vende flest kiks i munden.